Så har jeg tændt brændeovnen op. Så kan man også se lyset dernede. Men ellers, det er sådan, at den brænder, når spjældet er helt åbent. Så den får fuld luft. Og det er simpelthen luftcirkulering fra det øverste spjæld, som gør, at den kan brænde på den måde der. Lige nu, der har vi en 7 kW forbrænding, 8 kW. Jeg har 55 grader og 43. Og 6,5 kW i forbrænding. Jeg kan godt se på selve filmkameraet, at det ser ud som, den brænder helt vildt, men det gør den faktisk ikke. Men det vi kan gøre nu, det er, at vi kan lige prøve at skrue ned for den. Og det gør vi jo som sagt på den der. Der skal man lige have en klud, for den er brandvarm, den der. Som man kan se, så faldt den noget mere til ro. Og kilowattene, de falder også nu. Så hvis man lukker spjældet fuldstændig, det er så ikke, når den er sådan der, så er spjældet ikke helt lukket. Der er det er jo ligesom en cirkel, men der er skåret et stykke af kanten af cirklen, så der er altid lidt åbent spjæld, selvom man lukker den helt. Og når man lukker spjældet helt, så kan man faktisk drosle den helt ned til relativ gasforbrænding. Så den kan styres ret godt. Også uden at vi har røgeksklusioner ude i rummet af det hele. Så kan vi skrue op igen. Så den går opad. Og så var det lige lidt inden, at flammerne tager ordentligt ved. Men man kan se, at de burster mere nu, end de gjorde, da jeg havde skruet ned. Så den begynder at tage godt gang i flammerne igen. Ja, nu sker der noget, kan man se. Så ovnen, den er super nem at styre. Og temperaturflowet er rigtig godt. Så det er min opdatering. Jeg er godt tilfreds med ovnen, er jeg nødt til at sige. Det er fint. Det fungerer som den fungerer, hvad jeg forventer af, hvad jeg har betalt for. Der kan laves lidt tweaks, men alt i alt lige en metalplade i bunden af ovnen, så den ikke får den der falske luft ned fra bunden af. Så er den blevet rigtig, rigtig dejligt nem at styre. Så jeg ser glad imod en ny vinter, hvor vi skal bruge den for fuld knald.